Endelig kan du få din helt egen hyggefis t-shirt, hoodie eller musemotte. Forudbestil det nu på beduna.dk. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til endnu en episode af min nye Sims 4-serie i krig og kærlighed. Kan man efterhånden kalde den ny, når det er episode 3? Det føler jeg godt, vi kan. Men i dag er det endnu mere spændende, altså fordi det er ikke spændende nok, at vi har fået en ny serie. Det kan blive endnu mere spændende, fordi den nye Sims 4-pakke, som hedder Snedrømmen, den er udkommet siden sidst. Og den har jeg jo glædet mig helt vildt meget til. Og selvom vi lige er kommet i gang, og selvom vi er travlt med universitetet og sådan noget, så tænker jeg altså alligevel, at vi skal besøge den nye verden i dag. Og vi skal også kigge lidt på de her livsstilsting, der er. Der er forskellige livsstile, og så kan man låse op for noget eller sådan et eller andet. Ved at gøre nogle forskellige ting. Jamen altså, vi skal kigge på det. Jeg håber, vi får låst op for noget af det. Og så tænker jeg også, at vi hver kan give dem et nyt outfit. Måske, hvis der er noget, jeg godt kunne tænke mig, de skulle have på. Det er lidt tidligt at begynde at ændre deres tøj, fordi vi har jo lige sat simpelthen ind i spillet, og jeg lavede dem for lang tid siden, og havde en idé om, at det var sådan, de skulle se ud. Og så skal de selvfølgelig også se sådan ud. Men hvis de kan få et nyt sæt tøj, så synes jeg, det er okay. Så nu har vi lige Alvilde her, ikke? Og hun har altså 5 sæt tøj, så det er masser. Hvis jeg skulle lave et om, så skulle det nok være det her. Nej, vent, det her. Ja. Lad os se, om der er noget i den nye pakke, vi godt kan lide. Okay, der er en masse skitøj, så måske det nærmere vintertøjet, man skal have lavet om. What, det er sejt, det her. Ej, den er ret cool. Der er sådan en denim frakke, eller hvad man skal sige. Den er faktisk rigtig pæn. Den kunne jeg godt forestille mig, hun kunne have på. Det her, det ligner noget, man har på, hvis man arbejder i et køkken eller sådan noget. Der er sådan en skolepigeuniform. Wow, det er seriøst lige hende. Eller måske ikke. Hun er måske lidt mere moderne end det. Så er der sådan noget her. Og så er der en kimono. Åh, hvor fint! Det er beautiful. Jeg ved ikke lige, hvornår man ville have sådan en på, dog. Den her kan få os i forskellige farver. Den er ret fin. Og der er også den her kimono. Så den her har en jakke ud over, og den her har ikke. Altså, selvom den er fin, den her, så tror jeg altså, vi dropper det, og så går vi med det, som vi havde på i forvejen. Sådan der. Så lad os kigge på hendes udendørstøj, fordi der har hun nemlig kun et sæt tøj, så kan vi jo godt give hende lidt mere på. Så kunne hun få denne her i forskellige farver. Jeg kunne godt forestille mig, at den her farve, det ville være lige hende. Skal hun også have skitøj på? Det skal hun næsten, skal hun ikke? Prøv lige at se det her, det er jo mega cool. Og men jeg er vild med det. Altså, hvis jeg skulle have skitøj, så skulle det helt sikkert være sådan noget her. Lad os give hende det her, det er rigtig flot. Så skal hun lige have nogle andre sko på. Måske nogle sorte. Ja, de går lidt op i bukserne. De er måske ikke den bedste model til. Hvis dem her kan blive sorte, det kan de ikke. Så dem her, nej, det er måske ikke hæle på i sneen. Det vil være mærkeligt. Og bare ankler, det er altså heller ikke så godt. Dem her, det må være godt. Så er der Ella, hun skal også have noget mere af det her skitøj. Oh, wow. Den er meget pæn. Hun skal også have et sæt af det her, fordi jeg så nemlig noget, som er rigtig godt til hende. Det her, det kunne være nice. Der er også den her til vintertøj til Elliot. Men altså, jeg ved ikke, for den her skjorte har mig ikke bare til at se helt vildt doven ud. Altså, jeg elsker farverne til ham. Det ser mega godt ud. Også de sko, han har på. Ja, lad os bare give ham det. Det ser godt ud. Måske det her er en lille smule mere stilet, men det her er også godt. Jeg kan godt lide, at der er en højhalset indenunder. Jeg tænkte egentlig lidt, om Vera hun ikke ville være sådan en, der kunne finde på måske at tage en kimono på som nattøj. Eller vent, den her kunne også godt bruges. Ah, det kunne være et sæt hverdagstøj, hvis der er plads til det. Hun kunne godt finde på at tage en kimono på som nattøj. Så synes jeg faktisk bare, at det skal være den blå. Den synes jeg er rigtig pæn. Jeg overvejer lidt den lyserøde, og den er også rigtig pæn, men jeg tror bare blå, det er lidt mere mig. Ikke nogen sko. Og så tror jeg, jeg vil tage det her sæt hverdagstøj, og så skifte ud med sådan en her. Fordi hun har nemlig den der nederdel på til 2 outfits, og så tænkte jeg, at det her det er måske lidt pænere. Så lad os se, det var det. Okay, og i mellemtiden så er Ella taget til undervisning, og Alvilde hun skal altså også til undervisning senere i dag. Det er om 7 timer, men så tænker jeg, når de har været til undervisning, så kunne vi godt lige tage et par dage, måske i den nye verden. Og jeg glæder mig så meget til at komme derhen. Det bliver mega fedt. Men kan jeg vide, hvornår det skal til eksamen egentlig? Fordi der er kun 2 dage tilbage af det her semester. Så jeg ved ikke helt, hvornår eksamen falder, men det kan være, vi får det at vide. Og ellers så kan det være, vi må udskyde lidt den der tur. Men altså, eksamen er nok vigtigst, ikke? Også selvom det er mega fedt at opleve i en ny verden. Sådan der, Ella er færdig til undervisning. Og hun er sikker på, at hun nok skal få en god afsluttende karakter. Det kunne da være super. Okay, så står du faktisk, hun skal til undervisning om 5 dage. Skal vi overhovedet til eksamen? Hvad foregår der? Okay, det bliver spændende at finde ud af det. Der er sådan noget med fornemmelser her. Der er ingen fornemmelser lige nu. Brug lidt tid sammen og se, hvad der sker. Vi har ikke lyst til at bruge tid sammen. Og det er kærlighedens dag i morgen. Åh nej. Nu er der jo ikke rigtig nogen af dem, der har kærlighed. Måske lidt Ella. Hun kan stadig godt lide Cody, tror jeg.
Okay, men lad os bare skynde os at blive færdige med undervisningen og sådan noget, fordi vi ved jo alle sammen godt, hvad det er, vi gerne vil i dag. Vi glæder os helt vildt meget til at se den nye verden. Så Cody Copperfield ringer, fordi han gerne vil komme over og hænge ud. Men jeg har lige sat hende til, hun skal op og spille guitar. Men altså, Cody han kan bare komme. Men Alvilda har i hvert fald ikke lyst til at være i nærheden. Så hun går op på sit værelse, og så skifter hun tøj. Nej. Hun har faktisk ikke så meget at lave på sit værelse. Hun kan male et maleri. Et flirtende maleri. Okay, så går Cody bare op til hende, eller hvad? Jamen, det var bare hende, han gerne ville hilse på. Eller måske var det, fordi han ikke havde en computer derhjemme. Det er også en mulighed. Så kan hun bare stå der og spille guitar i fred. Jeg synes, hun har fået en mega sej guitar. Det er sådan en skeletkanin. Ja, sådan en havde man ikke lige set før, hva'? Hvad er det, der står her? Daglig grænse for livsstilsfremskridt nået. Alle livsstile har et begrænset fremskridt, som du kan nå hver dag. Elliot har nået den maksimale fremskridt for denne livsstil. Okay, men hvilken livsstil? Han er blevet mentorunderviser nu. Okay, tillykke. Kæmpestort tillykke. Jeg elsker din uniform. Den er rigtig flot. Jeg håber ikke, du har nogen næsepiercing. Ej, den har han sluppet af med. Men det virker til, at Ella hun får en bedre karakter end Alvilda, og Alvilda hun har seriøst udnyttet alle muligheder for at studere på sit fag. Altså, hun sad og læste til sit fag lige før. Jo, det ser ikke godt ud. Det tror jeg altså ikke, hun er så glad for. Men kan vide, om det er sådan, at Ella hun måske siger nogle søde ting til læreren, så han giver hende en bedre karakter. Det kunne da godt være. Ej, Cody, du er lige taget hjem. Vi skal ikke ud og hænge ud i aften. Fordi vi skal altså på ferie snart, ikke? Jeg kunne godt tænke mig lige at se på Elias livsstil her. Hvad er det, han har... Okay, jeg kan absolut ikke se, hvad det er, han har arbejdet på, eller hvad. Okay, vi skal helt sikkert lære nogle flere ting om de her. Ja, jeg ved ikke lige, hvad det skulle være for noget. Måske det er hårdt arbejdende. Det kan være, det er den, han har arbejdet på. Fordi han fik den lige, da han kom hjem fra arbejde jo. Det kunne altså godt være. Okay, han skal lige skynde sig op og sove. Det kan godt være, han går lidt tidligt i seng, men det er fordi, vi skal tidligt op, ikke? Og så skal vi på ferie. Så vi skal faktisk ikke til eksamen, men jeg kan se, at slutkaraktererne bliver sendt. Nej, hvis du ikke får en god karakter, så er jeg sikker på, at hun bliver rigtig ked af det. Det gør jeg i hvert fald lidt. Fordi altså, Ella hun har vitterligt ikke engang lavet alle sine lektier, og Alvilda hun har siddet og studeret ud over lektierne. Så hvis hun får en bedre karakter, så er det bare ikke okay. Men til gengæld, så kan hun spille bluesmusik nu. Så godt klaret, Ella. Okay, så er det morgen, og jeg tænker faktisk, det er tid til, at vi skal rejse i dag. Men det er også kærlighedens dag. Så måske skal han lige give hende en kærlighedens daggave. Han kan give hende den her Elmira Clamp. Det er en meget flot genstand, som han har fundet i en jordbunke. Det er okay. Men vi skal lige have styr på deres behov og sådan, og så skal vi altså afsted. Okay, så et lille flaw i planen, ikke? Et lille problem. Det er, man kan ikke tage på ferie, når man går på universitetet. I hvert fald, når man er indskrevet på et fag. Så det må være en kærlighedsferie til mor og far her. Hvilket også er okay. Sådan der. Så er der destinationsverdenerne, dem kender vi, men så er der beboelsesverdenerne, og det er fordi, det er både en ferieverden og en beboelsesverden. Og så er vi her. Det hedder, lad os lige kigge her igen. Komorebi-verdenen, det kalder vi den. Fordi ellers så skal jeg til at undersøge, hvordan man ville skulle udtale det, og det tror jeg ikke. Vi kalder den for Komorebi. Så der er forskellige legemål her, man kan lege sig ind på. Og det er jo faktisk sådan, at de her huse, de er bygget af forskellige store Sims-youtuber, altså nogle af deres gamechanger. Jeg kan ikke rigtig huske, hvem der har bygget hvilke huse, men jeg ved, at det her det er bygget af James Turner, fordi det var det første, jeg så. De har gjort et super godt stykke arbejde alle sammen. Super godt. Super fedt. Lad os tage hen og bo et sted. Jeg ved ikke helt, hvor vi skal bo. Jeg tror, vi prøver at bo her. Det ser godt ud. Det ser alt sammen super godt ud, ikke? Hvad skal vi bo der i 3 dage? Lad os det. Okay, så er vi her. Og de har fået vintertøj på, og det er snevejr. Har jeg mega hyggeligt. Okay, kan vi gå indenfor, eller hvad? Bor vi her? Okay, hvis vi lige gør sådan her, så kan vi i hvert fald gå indenfor. Og det er sådan noget med, at man skal tage skoene af, når man går indenfor. Fornemmelse er aktiveret. Jeg er glad for, at du ikke synes, at min lavemavittighed er lidt for platte. Det er som om, du bare forstår mig. Ej, hvor er det sjovt, fordi han elsker jo at lave jokes. Og i sidste episode, der skrev I mega mange far-jokes til ham. Det var så godt. Jeg tror faktisk gerne, jeg vil læse et par stykker af dem op, fordi jeg synes, der var nogen, der var rigtig gode. Og nu tager jeg bare et par tilfældige, som jeg synes var gode, fordi jeg sidder ikke lige her og kigger dem alle sammen igennem. Men der stod et får og en ko ude på en mark, og så sagde fåret, jeg går. Og så gik den. det er sjovt, fordi det ikke er sjovt, ikke? Det er lidt sådan, far-jokes er. Er vi enige om det? Og så er der også en, der hedder, hvorfor fejrer alle koste dårligt?
fordi de fejrer skidt. Altså, fordi de fejrer skidt. Den var også god. Og så er der også lige en mere, og det er, hvad kalder man en tusse, der er blevet fuld? En sprittusch. Den synes jeg så også var god. Jeg har virkelig nyt at læse de der far-jokes. Jeg synes, det har været super sjovt. Og jeg er sikker på, at Elliot han også kan bruge dem. Det kan han helt sikkert. Men en ting ved den her nye pakke, det er jo, der er kommet en patch, der gør, at selvom du ikke har den her pakke, så kan du lave huse i forskellige niveauer. Prøv lige at se, der er et trin her. Kan vide, om man kan falde over trinet? Ej, vent, de har glemt at tage skoene af. Ej, det kan de da ikke. De kan ikke tillade sko indenfor. Nå, okay. Så vi skal selv lave reglen. Vi vil gerne fjerne sko indenfor. Vi kan også sige, at man skal have hjemmesko på. Det vidste jeg faktisk ikke. Hvis der er en regel om, at man skal fjerne sko, så vil I være venlige at gå over og fjerne skoene. Det kan være, at de gør det næste gang, de skal ind. Prøv at se, hvem der er herude. Yamachan. Yamachan. Det er vores nye ven. Lad os danse bjergskæl. Ja, lad os gøre det. Og så kan vi tage en selfie med ham. Sådan der, så danser vi herude. Så ikke en hyggelig kærlighedens dag, hvor bare står og danser med en stor ært, som forsvandt. Jamen farvel så. Vil det så sige, når hun går ind igen? Går lige ind igen. Tager du så skoene af? Lad os se her. Ja. Okay, fair nok. Der kommer lidt susen og vivlen rundt omkring fødderne, og så er skoene væk. Ej, den her har jeg altså også glædet mig til. En hotpot. Nej, hotpot står der. Ikke hotpot. Hotpot med andre. Yosenabe. Sukiyaki. Oden. Vi skal have noget sukiyaki med Elliot, det er jeg sikker på. Hvad end det betyder? Det ligner sådan en fondue. Og så er det sådan noget med, der er varme under bordet eller sådan noget. Ej, prøv lige at se, hvordan den former sig om hendes tøj. Ej, det er ret sindssygt. Vent, er det popcorn det her? Jeg tror ikke, det er popcorn. De er ved at lave et eller andet mad, tror jeg. Ja. Spis. Ej, hvor er det hyggeligt det her. Det er jo det fedeste. Sådan en vil jeg have derhjemme. Det får vi nok ikke lige i dag. Og hvad har de her? Der er ikke nogen fornemmelser endnu. Vi har et vedvarende forhold til den her simmer. Vi kan synge serenader og ting og sager og sådan noget. Vi har et vedvarende forhold, jeg lover det. Nej. Han kan ikke lide, hun synger. Måske kan han godt. Han blev ret glad, selvom det lød pæst dårligt. Ej, det er super hyggeligt det her, men når de er færdige med at spise her, så skal vi altså lige ud, og så skal vi opleve et eller andet, ikke? Det er sneer. Det er så hyggeligt. Hvad er der herovre? Der er sådan nogle forskellige boder. Køb dimser og dutter. Og en semi-kapsel. Det skal vi også have. Køb varm mad og drikke. Det skal vi også have. Jeg tænker faktisk, hun skal lære nogle nye opskrifter her, fordi nu kan man få sushi. Det var så fedt. Og ikke den der dødskugle nigiri sushi der. Den er farlig. Almindelig sushi. Wow, man kan bare slå Yamachan besøg fra. Så man kan bare sige, ej. Du er ikke velkommen. Nu er vi på ferie her, så må du ikke være her. Det har jeg altså ikke tænkt mig. Jeg synes, han er sød. Han ligner en stor forvokset ært. Med flødeskum på hovedet. Okay, så har vi fundet den her dimse dutter. Og der er forskellige reservedele, og så er der anti-leddyrspray. Og det er fordi, der er kæmpe tusind ben. Vi skal have flere af dem. Så er der et snowboard, men det er et børnebord. Bøger. Et digitalt ark. Flagermus-spray. Vent, er der også flagermus her? Kriblekrablepulver. Og smertesalve. Og en hudsalve. Altså, hvor mange medicamenter skal man lige bruge her? Kommer man til skade, eller hvad? Fordi det er ikke det, vi har signet op for. Ej, prøv lige at se den her robotten Bip. Den går, den taler, og den udregner pi med masser af decimaler bare for sjov. Ej, det rimede. Robotten Bip bliver dit barns bedste og klogeste ven. Ej, sådan skal vi næsten have med hjem til Alvilda. Og selvom hun ikke længere er et barn, men det kan altså godt være svært at huske på en gang imellem, når man bare gerne stadig vil have, at ens barn er nogle små, søde, nuttede babyer. Okay, der er ski her og snowboard. Jeg tænker, hun skal have et par ski, ja. Og så det her skal vi også have. Og så tænker jeg, Elliot, han skal måske prøve et snowboard. Varerne fra automaten sidder fast. Med mindre. Nej, hallo, ryst maskinen. Du skal have din vare. Ja, mad bagefter, varm løgsuppe og alt det der. Det kan vi tage med. Nej, vent, det er ikke ham, der skal ryste maskinen. Det er hende. Gå og ryste maskinen. Nej, den går i stykker. Jeg hørte noget. Jeg tror, den faldt ud. Sådan der. Så fik hun det, hun havde bestilt. Men hvad var det? En simmerkapsel? Ualmindelig semikapsel?
Hvad er det? Hvad er det her? Jeg har fået en Mayor Whiskers. Er det sådan et samleobjekt eller sådan noget? Han skulle lige have et snowboard. Oj, hvor cool. Den kan vi tage med hjem til Ella, tænker jeg. Okay, semestret er slut. Og Alvilda, hun fik simpelthen 12+. Er det ikke det højeste, man kan få? Det er altså bare så godt. Og Ella, hun har altså kun fået 7-, og hun er på prøvetid. Nej. Der er hun altså lige nødt til at stramme lidt op. Ej, det var slet ikke godt nok. Jeg synes ellers, hun har været ret god til at lave lektier og sådan noget. Vil du tilmelde dig et nyt semester? Ja. Okay, så hun er stadig på fysik. Hun vil gerne have et fag. Et, så er den fikset. Jeg tænker, vi også godt kan lave et frivilligt fag den her gang. Fordi det var ikke så ofte, de skulle i skole i det sidste semester. Måske kunne hun tage farveteori for malere, fordi hun kan jo godt lide at male. Og det er stadig bare gratis, fordi hun er merit. Og Ella skal også tilmeldes et nyt. Og hun skal tage lov og ordre nu. Skal hun også tage et valgfag? Er der noget, der passer til hende? Det kunne være, hun kunne tage violin og countrymusik. Eller det ved jeg ikke, den her ballade for begyndere. Lær at pjække. Jeg ved ikke helt. Måske. Hun skal ikke pjække, fordi hun skal altså lige tage sig lidt sammen nu. Men det kunne være sjovt. Sådan der. Så tager vi simpelthen de fag. Ella Cadmus er sat på akademisk prøvetid. Hvis hun ikke forbedrer sin karakter, bliver hun suspenderet og mister sine legater. Nej. Det er altså ikke så godt. Så må hun altså lige tage sig lidt sammen. Men jeg er nødt til lige at tage hjem til dem, fordi jeg er nødt til at se, hvornår de skal på deres næste fag. Okay, så nu skal de i skole 3 dage om ugen. Så det er 3 dage om ugen for det her fag, og 2 dage om ugen for det her fag. Så det vil sige, at hun skal i skole hver dag, undtagen i weekenden. Det var jo slet ikke det, vi var ude efter. Og eller hun skal faktisk til undervisning 6 gange om ugen, men det er så på samme dage. Tænk engang, vi bliver afbrudt i vores forældres ferie, fordi vi skal tænke på lektier og ting og sager. Okay, hun kan gå i gang med at lave sin lektier. Det er meget vigtigt. Alle lektierne skal laves. Det samme med Alvilda. Lav lektier til sådan fikset. Det er den vigtigste, tror jeg. Og så lav lektier til den anden bagefter. Og eller du skal altså også bare lave begge dele. Det er meget vigtigt. Okay, I kan lave lektier. I skal først til undervisning om 3 dage. Så kan vi altså godt vende tilbage til ferien. Hvis ikke I sidder der og laver lektier, når jeg kommer hjem, så får I ballade. Kom nu i gang med de lektier. Hvor svært kan det være? Okay, men nu er vi tilbage her, og der er altså kommet snestorm. Eller jeg vil sige, det er ikke storm, men har ret koldt, og det er altså aften. Så måske skal vi vente til i morgen med at stå på ski og alle de der seje ting, man kan opleve. Så er det tidlig morgen igen, og jeg tænker faktisk, at vi skal herop, og så skal vi køre op til toppen sammen med Elliot. Og så skal vi prøve at stå på ski og snowboard. Okay, så vi går bare ind her. Og så er hun faktisk allerede heroppe. Det gik godt nok stærkt. Okay, men begynder bakken, det var den, der er herovre. Så der kan vi jo bare stå på ski på nem bane. Skift til fjollet positur. Hvad betyder det? Jeg synes bare, vi skal gøre det én gang. Og så på høj intensitet, ja. Og han skal bruge snowboard. Én gang høj intensitet. Okay, så skal vi altså prøve at stå på ski. På ski for første gang i Sims 4. Var det sindssygt. Wow. Okay, kom i gang, Elliot. Hey. Se, hop. Han er god til det og alt muligt. Han har aldrig prøvet det før. Og så er han bare mega god til det. Ej, hvor vildt. Hvordan går det med Vera? Hun står på ski. Wow. Det gik ikke lige så godt for hende, men hun kan selvfølgelig nå at lære det endnu. Det er måske også lidt svært at stå på ski. Det kan godt være. Jeg har ikke prøvet at stå på snowboard i hvert fald. Så jeg ved ikke lige, hvor svært eller nemt det er, men jeg kunne forestille mig, at det måske var lidt svært. Okay, hun er mega trist nu. Hun var ikke så klar, som hun troede. Det var bare ikke hendes dag. Kom nu. Det er jo bare sjov. Sjov og beladet. Det er en hyggelig tur. Altså, giv hinanden et varmt kram. Så skal det nok gå. Så kan vi tage op og tage det der onsen i stedet for. Okay, herop, der vil vi gerne til. Så er vi her. Lad os gå indenfor. Ej, der er vildt hyggeligt herinde jo. Skal man så skifte til et eller andet særligt tøj? Ej, lad os da lige tænde pejsen. Jamen, jeg elsker de her nye sofaer og stole, der er kommet. Prøv lige at se, der ligger et eller andet forskin på den her stol. Det er så sejt. Det er det fedeste. Så, ej, hvor hyggeligt. Og herinde, der er omklædning. Skift til badetøj. Ja.
Men var det dameomklædning eller herreomklædning, eller er det det samme? Og her dem kan man gå i bad, men det er Vera, der står her. Ja, ja. Og han har skiftet til badetøj. Har du også husket at gå i bad så, Elliot? Hallo, Vera, du skulle jo tage badetøj på. Sådan der. Okay, så skal vi altså ud og bade i det her bagefter. Ej, man kan prøve at få barn, og man kan lave juhu. Slap af i de varme kilder sammen. Vi skal ikke have børn. Og det siger jeg lige på forhånd. De skal ikke have flere børn. I hvert fald ikke lige nu. Måske en efternøler om mange år. Ej, det kan man ikke. Altså, deres børn er allerede voksne. Det vil være alt for sent for dem at få børn. Så kan de simpelthen sidde her. De kan også blive bedste venner. Det skal de helt sikkert. Jeg synes måske, det ville være lidt upassende, hvis de lavede juhu i den her varme kilde, når der sidder så mange andre, der sidder børn og alt muligt. Det skulle vi altså ikke lide. Den slags, det må vi altså gemme til en anden god gang. Det kunne være, man kunne bryde ind om natten, og så kunne det være, der ikke var andre. Det kunne da godt være. Men umiddelbart er det et mega hyggeligt sted, det her. Det er super lækkert. Og så lærer vi også nogle ting om hinanden. Vi har nogle fornemmelser. Vera har følgende fornemmelser om Elliot. Minder fra snefyldt ferie. Tættere på grund af lykkelige minder og minder fra... Ja, det var den samme. Okay, nice. Se, det virker jo som om, at det her det er noget, vi er meget bedre til, end det der med at stå på ski og snowboard, ikke? Ej, prøv at se. Der er bambus med sne på. Ej, hvor cool. Det er lige til hyggefis. Altså ikke fordi han er vildt glad for sne, vel? Men bambus, det er bare nice. Hvad er det her for et bordbænkesæt? Jeg så også, der var et, hvor der var sådan noget skind på os. Men prøv at se et bordbænkesæt med puder på. Det er jo så pænt. Jeg elsker den indretning, der er med i den her pakke. Det er bare virkelig lækkert. Vi kan vel egentlig bare blive siddende her, til alle andre forsvinder. Bortset fra, at de selv går nu, eller hvad? Nej, bliv lige siddende. Hallo, dig der barn. Kan du ikke lige gå? Ej, nu kan man lave respektfuld introduktion. Ej, det er så godt. Åh nej, der er skolefest på Heron-instituttet. Ej, det kan vi ikke deltage i lige nu. Ej, der kommer flere børn. Så kan vi altså ikke. Vent, er det her en beboelsesgrund, fordi der står en postkasse? Er det ikke mærkeligt? Okay, lad os prøve at tage herover. Nu er vi færdige med at være i spa. Eller i onsen. Så hvorfor er der en postkasse her? Det er lidt mærkeligt, synes jeg. Okay, det ved jeg altså ikke lige med den grund der, men jeg så lige nogen, der kælkede herover. Og lad os se, det er en kælkebakke. Ej, hvor cool. Tag en kælketur. Øj, prøv lige at se. Ej, hvor fedt. God kælketur. Ej. Så kan de bare sidde der i kælken sammen. Åh nej, de væltede. Ej, det var ikke så godt. Ej, men det er mega cool det her. Jeg elsker, man kan kælke, altså. Det havde jeg ikke lige overvejet, men det kan man åbenbart. Og lige nu er der faktisk noget snemandsfestival herovre, hvor at der er kæmpe store dinosaur-snemænd og andre slags snemænd. Det er ret cool. Men jeg synes lige, vi skal prøve at smage noget af det her mad. Vi skal lære nogle nye opskrifter, ikke? Tag for noget dango. Onigiri. Vi skal have en onigiri. Og edamame. Og vegetarisk yakisoba. Vi skal have det hele. Men jeg kan ikke helt se, hvor den der særlige sushi, som jeg var blevet lovet af hende, fordi, altså, der ligger noget her, men man kan ikke rigtig bestille det. Det kan være, det ikke er den rigtige bod, selvom jeg har svært ved at skulle se, hvordan det kunne være. Der er også en bod herover. Der er også sushi på, så det ville give mening, hvis det var den så. Åh, nu kommer han. Hvad sælger han så? Ej, han sælger det samme. Nej, vent, der er en nigiri med tamago. Så er der også en med laks. Det skal vi have. Det er jo egentlig mest Vera, der skal spise alle de her ting, for det er hende, der skal lære opskrifterne. Kan man overhovedet lære de her opskrifter, eller kan man kun købe det her? Det vil tiden vise i hvert fald. Sidder du seriøst og spiser sushi med gaffel? Er du skingrende sindssyg? Det tror jeg, hun er. Men det virker ikke til, at hun har lært opskrifterne. Jeg synes altså, at det plejer at være sådan, at når man spiser noget af det her udenlandske mad, så lærer man opskrifterne. Men måske er der ikke opskrifter til det her, måske kan man kun få det her. Og det vil gøre mig rigtig ked af det, for jeg vil rigtig gerne lave sushi derhjemme jo. Okay, men det kunne være, at vi var færdige med den her festival nu. Men hvad er det her? Åh, vi kan også købe tøj. Snefestival tøjsæt. Vi er nok nødt til at lade være, fordi så mange penge har vi altså heller ikke. Så lad os tage hjem for i dag. Så er det morgen igen. Elliot, han sidder lige og drikker en kop kaffe, og Vera, hun sidder og ser fjernsyn. Men der er én ting mere, vi skal nå på den her rejse, og det er altså, vi skal ud og gå en gåtur. Og vi kan starte en gåtur herhenne. Det hedder en vandretur. Det vil vi gerne lære lidt om. Nej, vent. Det er der, hvor man lærer om det. Herhenne, det er det, man gør det. Okay, hvad vil vi gerne? Vi vil gerne tage på vandretur til det historiske tempel, men kan vi gøre det sammen? Det kan vi godt her.
Så der er en hel masse forskellige vandreture, man kan gå på, men jeg tænker, et historisk tempel lyder mega spændende. Sådan der, så skal vi afsted. Kan jeg vide, hvad vi kommer til at opleve på den her tur? Det bliver sindssygt. Åh, pas på! Der er glat jo! Så Elliot, han tager lidt billeder. Det kunne være, der var et eller andet, han kunne udgrave. Det kunne være mega fedt, hvis der var det. Og Vera, hun står bare og tænker på kager. Jeg kan godt sætte mig ind i det. Og så skal der tages flere billeder. Hvor er vi henne? Er vi på vej op til det historiske tempel? Sindssygt! Hvad er det her? Tag en selfie, tag et billede. Okay, kig på. Skulle lige tage et billede sammen med den. Men var det her det historiske tempel? Okay, det havde jeg måske ikke lige regnet med. Jeg havde regnet med, at det var lidt større, lidt sejere. Nå, men er der flere steder, vi kan gå hen? Nå, så kan vi gå tilbage. Fair nok. Der er et eller andet herovre. Hvad er det? Giv offergave for at få held og lykke. De der høretelefoner, de skal bare væk. De er offret. Råb og lyt efter ekko. Giv offergave for at få held og lykke. Vi kan godt give vores ski væk nu, kan vi ikke det? Ej, vi gemmer dem til, hvis vi skal afsted igen. Vi kan altså også godt nøjes med at give en. Kærlighed i sandwichernes tid, det kan Elliot godt give som en offergave. Hun står her og råber. Men har hun givet sine høretelefoner væk? Ja, de er givet. Så håber vi, vil få held og lykke. Det kunne være så lækkert. Spændende sted. Der ligger lige noget her, som Elliot kan grave i. Det er han glad for. Hvad er det her? Det er også noget, han kan grave i. Sådan. Det var lige det, han altid har drømt om. Eller ikke lige præcis det. Han vil nok hellere gøre det i den salvadorianske jungle. Men altså, man må tage, hvad man kan få. Og ferien, den er også snart slut. Ej, den forsvandt. Ej, der er robotkonkurrence på Heron Instituttet nu. Ej, hvor irriterende. Wow, sneen er mega dyb lige her. Det er så svært at komme frem. Men altså, han gør alt, hvad der skal til for at få fat i den bunke der. Det kunne jo være, der var noget spændende i. Så han har fundet en tidskapsel. Aha. Og hvad er der så i den? Juhu, en morkubus. Den er jeg sikker på, han er rigtig glad for. Okay, men vi skal altså heller ikke udforske alt, hvad det her sted har at byde på. Fordi så er der ikke noget til en anden gang. Jeg tror, vi siger, at ferien den er slut nu. Og så skal vi hjem og se, hvordan det går med Ella og Alvilda. Sådan der, og velkommen hjem fra ferie, og nu er det altså sommer herhjemme, så nu skal I nok tage jeres vintertøj af, ellers så tror jeg, det bliver rimelig varmt. Men, ej, Elliot der flår over, hans offergave ikke var så god. Hallo, det var en bog. Den har sikkert masser af værdi. Men Veras offergave, som var høretelefoner, hun havde fået gratis, den var bare super. Okay, hvordan ser det ud med jeres lektier? Fik I lavet dem? Hun er først lige begyndt på sine lektier. Hun skal til undervisning om 2 dage, og hun er ikke begyndt på de andre lektier. Hallo, det er også utroligt, lige så snart man forlader området, bare et enkelt øjeblik, så stopper de bare med de lektier der. Fornemmelse aktiveret, jeg sætter virkelig pris på den tid, vi tilbringer sammen. Jeg tror, at det har bragt os tættere end nogensinde før. Det er jeg sikker på. Jeg tror, det var rigtig godt for dem, de lige fik den der ferie alene. Det var super godt jo. Okay, nu holder jeg øje med jer, indtil I er færdige med at lave jeres lektier. Men det behøver vi jo heller ikke kigge på alle sammen. Men jeg synes, det har været mega fedt at opleve den nye pakke, og vi er slet ikke færdige med det. Hvis du også synes, at den der pakke den virker mega fed, og hvis du synes, det her det har været rigtig hyggeligt, så må du gerne smide videoen et like. Og hvis du skriver en kommentar, så bliver jeg også rigtig glad. Men ellers, jeg håber, du får en mega dejlig dag, og så ses vi ellers i min næste video. Hej!